God aften. Regeringen vil nu gøre et nyt forsøg på at få de radikale til at opgive støtten til en tvungen overskudsdeling. En tvungen OD-ordning er umulig at administrere, siger arbejdsminister Henning Dyremose. Sludder, siger Svend Auken og LO. De 2 nye DSB-færger på Aarhus-Kalundborg-ruten har været skarpt kritiseret for manglende sikkerhed, og det har vi undersøgt ombord på en af færgerne. Det var hedebølgen, der var årsag til toguheldet ved Kalundborg i går. Varmen havde fået skinnerne til at forskubbe sig. I Chile er der i øjeblikket store demonstrationer i hovedstaden Santiago. Modstanden mod militærjuntagen og general Pinochet er voksende. Og der er kirkedage i Esbjerg. Mange religioner er repræsenteret, og kritikerne kalder det et religiøst supermarked. Arbejdsminister Henning Dyremose kritiserer nu i skarpe vendinger arbejdsgiverne for at være alt for langsomme til at etablere frivillige ordninger for overskudsdeling. Hvis ikke opper jer meget snart, så risikerer I at få trukket en tvungen ordning ned over hovedet, siger ministeren i dag til arbejdsgiverne. Vi har nu diskuteret overskudsdeling i 15 år. Jeg synes, der skulle have været lavet mange flere ordninger på nuværende tidspunkt. Det er ikke sket. Jeg må anbefale, at man laver mange flere ordninger så hurtigt som overhovedet muligt, for at forhindre, at der på et eller andet tidspunkt i fremtiden kommer en tvungen ordning. En ny redegørelse fra et udvalg under Arbejdsministeriet viser, at kun mellem 5 og 10% af de ansatte i den private sektor i dag har adgang til overskudsdeling på frivillig basis. Et flertal udenom regeringen går ind for tvungen overskudsdeling, noget regeringen kategorisk afviser. Nu ligger der en rapport, der viser, at det næsten er umuligt at lave modeller for frivillig overskudsdeling på grund af de meget forskellige strukturer i dansk erhvervsliv. Forskellige størrelser, forskellige ejerforhold, forskellige ansættelsesbaggrunde osv. Den rapport viser også, at når det er så vanskeligt for de frivillige ordninger, så er det simpelthen umuligt for de tvungne ordninger. Definerer for eksempel et overskud, som kan anvendes alle steder. Jeg mener, at det er en dårlig undskyldning for ikke at ville opfylde det ønske, som et stort flertal, eller som et flertal har i Folketinget, om en egentlig OD-ordning. Når jeg siger, at det er en dårlig undskyldning, så er det fordi, vi jo har lovgivning på arbejdsmiljøet, på uddannelse, på skatteområdet, med hensyn til arbejdsløshedsforsikring, funktionærer, ferier osv., som alle er generelle for hele arbejdsmarkedet. Vi har en lang tradition i Danmark for positiv lovgivning, der omfatter hele det danske arbejdsmarked, og som ikke sætter skel mellem folk. Så jeg opfatter det som en dårlig undskyldning. For at få sat mere skub i de frivillige ordninger vil arbejdsministeren til efteråret blandt andet forsøge at få flertal for, at der indføres nogle begunstigelsesregler for de virksomheder og de ansatte, der indgår frivillige aftaler om overskudsdeling. Og der kunne man godt tænke sig skattefritagelse for en del af ordningerne. Hvis du siger det så direkte med skattefritagelse, så tror jeg, at det radikale svar vil være nej. Der må være nogle incitamenter under forskellige former, og det er noget af det, vi vil arbejde med her i sommer i forbindelse med den konstruktive debat, som vi har lagt op til. Arbejdsministeren vil mødes med de radikale i løbet af sommeren. Ministeren vil have afprøvet, hvor stærkt partiet står fast på, at der skal gennemføres tvungen overskudsdeling. Der har i den seneste tid været rejst skarp kritik af, at der kun er 6 matroser i sikkerhedsbesætningen ombord i DSB's 2 nye Aarhus-Kalundborg-færger, Niels Klim og Peter Pors. Men ombord i færgerne mener de fleste af besætningsgrupperne, at sikkerheden er helt i top. Niels Klim afgår Kalundborg. Niels Klim afgår Kalundborg. Kaptajn Erik Egebaks kæmpefærge Niels Klim er så avanceret, at han kan styre den 11.000 ton store Kleppert med et enkelt lille joystick. Men er færgen og den søsterskib Peter Pors også så avanceret, at de kan klare sig med 6 matroser i den faste besætning, hvis noget skulle gå galt? Det mener DSB, mens flere af de søfartens organisationer mener, at der skal være mindst 8 matroser ombord for sikkerhedens skyld. Der er bestemt ikke noget galt med sikkerheden ombord i Peter Pors eller Niels Klim. Vi har et meget eminent evakueringssystem, fuldstændig uovertruffet her inden for Danmarks grænser. Jeg vil betragte os som det sikreste skib på Kattegat. Sikkerhedssystemet på Niels Klim og Peter Pors er helt nyt. Når de ansatte møder på arbejde, er det første, de skal gøre, at hente et kort i informationen, der fortæller dem, hvad de skal lave, hvis skibet kommer i nød.
Det er jo forfærdeligt. Ved du, hvad du skal lave i tilfælde af, at der sker noget? Ja, jeg skal sørge for at opsamle folk hernede, der står på det her kort som et S'er, og jeg skal lede, at alle folk får en redningsvest på, og se til, at de kommer til de rette nødudgange, og så skal jeg ellers hen til nødudgang B og åbne på slisken, så den kommer ud, og så skal jeg forestå, at folk kommer rigtig ned sammen med mine 2 sliskeassistenter. Tror du, de kommer godt nok ud? Ja, det gør de helt sikkert. De ved, hvad der står på kortet, det kan du høre. Hvis det går galt, så har Niels Klim og Peter Pors som de første færger i Danmark de samme redningsslisker, som man kender fra fly. Dem mener DSB sagtens restaurationspersonale kan betjene, og det derfor ikke er nødvendigt med mere end 6 matroser ombord. Men matroserne mener ikke, at restaurationspersonalet, der hovedsageligt er piger, er fysisk stærke nok til at magte arbejdet med sliskerne. Slet ikke de 4 piger, der skal hjælpe passagererne hernede på sliskernes platform. De 4 piger der, de skal bruge mange kræfter for at trække flåderne rundt om stiskeplatformen dernede. Og jeg tvivler meget på, at de 4 piger, de kan magte at slæbe dem rundt dernede. Jeg ved godt, at man inden for DSB's ledelse siger, jamen så kan man tage nogle af de rejsende og sætte dem til at hjælpe til dernede, nogle store, kraftige mandfolk og sådan noget der. Men det må man jo ikke. Det kan man jo ikke bare leve an på, at der er sådan nogle store, kraftige mandfolk imellem, der kan klare den situation. Men pigerne selv er ikke så bange for sikkerheden, som matros Erik Sørensen er det. Den er udmærket, den er meget, meget fin. Jeg er sikker på, at vi klarer det, hvis en sådan situation skulle opstå. Ved du, hvad der er styrbord og bagbord i skibet? Ja. Hvor står vi nu? Vi står i styrbord. Vi står i bagbord. Nå, men jeg tror, du mener foran. Ja, det kan måske være lidt svært at huske. DSB siger, at selvom der skulle ske et alvorligt uheld med en af de 2 Aarhus-Kalundborg-færger, er det langt fra sikkert, at passagererne skal i flåderne. Færgerne er nemlig så høje, at de kan nå bunden de fleste steder på ruten, de sejler. Så det gælder i givet fald om at komme op på det øverste dæk, og så må man jo håbe, at færgen ikke vælter. Det er de mange dages hedebølge, der er årsag til, at et regionaltog på vej mod Kalundborg i går blev afsporet. Uheldet skete i går eftermiddags, og DSB's havarigruppe har i dag fastslået, at det er varmen, der har fået skinnerne til at forskubbe sig. De nærmere detaljer i forbindelse med uheldet er dog endnu ikke opklaret. Det er her, varmen i går fik sporet til at skubbe sig op til 20 cm ud til den ene side. Det man i fagsprog kalder en solkurve. Og da toget nåede til overkørslen, gik det galt. En af vognene blev afsporet og rev et langt stykke af sporet med, inden det fortsatte ud på marken. En solkurve opstår, når det i længere tid har været varmt og stille vejr, og skinnerne begynder at udvide sig. Før i tiden var der mellemrum mellem skinnerne, så der var plads til, at de kunne udvide sig. Men sådan lægger man ikke skinner mere. Det er muligt, at nogle har den opfattelse, at det har indebåret en forøget risiko for, at solkurver kunne opstå. Men det forholder sig modsat. I dag anvender vi i udstrakt omfang det, der hedder langskinnespor. Det vil sige, at vi svejser skinneenderne sammen, ofte i længder op til flere kilometer. Og det har ikke betydet en forøget risiko for, at solkurver skulle opstå. Tværtimod. Normalt foretager vi det, der hedder linjeeftersyn 1 gang om ugen. Men der er et pålæg om, at under særlige varme perioder skal der foretages ekstraordinære linjeeftersyn. Og det kan ske så tæt som med en times mellemrum. Det gøres på basis af vores lokale banemesterstrækningers erfaringer for, hvor risikoen for solkurver er størst. Og det er den klart på de steder, hvor banelinjen ligger i udgravninger, hvor der er stillestående luft, og hvor solen rigtig kan komme til at bage. Hvordan kunne det så ske, det uheld i går? Ja, det kan vi som sagt heller ikke forklare til bunds endnu. Der forestår endnu nogle teoretiske undersøgelser og overvejelser i havarigruppen, hvor vi nærmere vil gå ind på, om der er en sammenhæng imellem denne solkurves opståen og den nærliggende overkørselskonstruktion. 2 ud af de ca. 40 passagerer kom lettere til skade. Uheldet kommer til at koste DSB mellem 1 og 2 millioner kroner. Erik Gundersen tilføjer, at DSB-ledelsen ikke har dikteret øget eftersyn af togspor i dag,
Det er de lokale banemestre, der har ansvaret for at efterse banerne, siger Erik Gundersen. Den handelskrig mellem USA og fællesmarkedet, der længe har truet, er nu blevet afværget. Efter over et døgns uafbrudte forhandlinger er amerikanske og europæiske forhandlere blevet enige om ikke at rejse toldmure mellem de to kontinenter. Kompromiset betyder, at en lang stribe eksportører i EF kan ånde lettet op. I Danmark er det småkagefabrikanter, der slipper for at få en ekstra told lagt på deres varer. Det samme gælder for mejerierne, der slipper for at få lagt ekstra told på osteeksporten til USA, og i øvrigt er også skinkeeksporten på den liste af varer, som amerikanerne havde troet med at slå til imod som det første skridt i en handelskrig. Amerikanerne kom med deres trussel om handelskrig efter at Spanien var kommet med i fællesmarkedet. Det betød nemlig, at den amerikanske eksport af korn fik sværere ved at komme ind på det spanske marked, og USA forlangte her i foråret at få erstatning, ellers ville man slå til med en særtold på varer fra EF. Løsningen i dag går ud på, at USA foreløbig for i år får lov til at fortsætte med den eksport, man hidtil har haft. Til gengæld så går USA med til at forhandle om helt nye handelsaftaler, der skal gælde fra næste år. Det er en løsning, som vil passe den amerikanske landbrugsminister perfekt. Han lagde i sidste uge under et besøg i Europa skylden for problemerne over på EF's landbrugspolitik. The major problem we have had is as the community has moved from being importers to one of being self-sufficient and then being major surplus producers. In order to dispose of the surpluses, they have used large subsidies called restitutions in export, and that has been our major complaint over the years. Taberne i den handel, der er indgået i dag, bliver de landmænd i EF, der avler korn. De havde set frem til, at Spanien kunne aftale en del af de kornbjerge, der nu tårner sig op i EF. Men med aftalen bliver det amerikansk overskudskorn, der strømmer til Europa. Aftalen skal godkendes af EF's ministerråd, før den kan træde i kraft. Frankrig udtrykte i dag betænkeligheder ved aftalen. I disse minutter er Chiles hovedstad Santiago centrum for en masse demonstration mod diktaturet og general Pinochet. Modstanden mod militærjuntagen er voksende, og en 2-dages generalstrejke har fået stor tilslutning fra de mange millioner, som ønsker forandringer. Men sådan har diktatoren og hans folk gennem snart 13 år svaret de, som ønskede forandringer. Antallet af bomber og terrorhandlinger mod højrestyret er øget kraftigt i de senere år, og mærkeligt nok ofte hjulpet af Pinochets hemmelige politi. Terroren bruger Pinochet nemlig som argument for, at uden ham ville det være kaos og kommunisme i landet, og det synes de tvivlende på højrefløjen at kunne forstå. Højre- og centrumpartierne stod bag Pinochet i diktatorens første år, men mange centrumvælgere står i dag sammen med venstrefløjen og de fattige i samfundet. Og selv højrefolkene kan se, at økonomisk går det dårligt. Udlandsgælden er steget til langt over 20 milliarder dollars, samtidig med at priserne på kobber er faldet på verdensmarkedet. Og kobberet giver Chile 2/3 af dets indtægter fra udlandet. Pinochets regeringer har måttet ud på det internationale lånemarked. Det er kontrolleret af USA. Chile har fået sine lån, og samtidig har USA fået lov at oprette en avanceret militærbase på Påskeøen i Stillehavet ud for Chile. Både USA og den katolske kirkes ledere i Chile har prøvet at skabe forlig mellem Pinochet og centrum-højre, og på den måde isolere venstrefløjen. Men Pinochet er ikke indstillet på kompromiser, så i dag står underklassen og mellemklassen samlet mod diktaturet. Det økonomiske højre er skeptisk, og selv blandt generalerne er der skarp kritik af Pinochet. Men massemedierne er under Pinochets kontrol. Han præsenteres ofte som den frelsende landsfader. Pinochet har lovet at træde tilbage i 89, så militærjuntagen kan vælge en ny leder. Men mange frygter, at den nye leder også vil hedde Pinochet.
Men på trods af propagandaen og støtten fra de internationale långivere er Pinochet hadet af millioner af chilenere. Og derfor har der også i dag været kampe mellem politi og borgere i hovedstaden. De fattigste har, bogstaveligt talt, intet at miste i denne kamp, og mellemstanden tror ikke mere på løfterne om, at det snart bliver bedre. I nat var der 4 kraftige bombeeksplosioner i Santiago. Ifølge foreløbige oplysninger er 2 blevet dræbt af politiet. Og vi skal hjem igen. Aktive, selvstændige ældre side om side med andre medborgere i et ældrecenter. Det er nogle af regeringens tanker om fremtidens ældreforsorg. Et ældrecenter skal fungere som et åbent plejehjem for de svageste ældre og som hjælpecentral for dem, der kan bo hjemme. I Viborg åbnede kommunen et center for ældre allerede for et halvt år siden. Michael Thorsen har besøgt det sammen med et filmhold. Når man er 87, kan man ikke regne med at have ret lang fremtid, men jeg glæder mig til den tid, der er og vil komme. Knyt dem, stræk dem, knyt dem og stræk dem, og knyt dem og stræk dem, og så ryst dem lidt. Det har altid været min skræk at komme på plejehjem. Og jeg har faktisk en aftale med en CV'en om, at vi skal hensvis skyde hinanden. Altså hvis vi først bliver så ringe, vi skal derhen. Men her kunne jeg tænke mig at komme ind. For det virker overhovedet ikke som et plejehjem. Vil du have en skefuld mere? Ja, så. Vi betjener hele lokalområdet, der har et befolkningsgrundlag på 1800 pensionister, som alle har fri mulighed for at benytte huset her, og kan gå ud og ind og deltage i de aktiviteter, der er her, sådan så de brugere, der bor her i Centerkernen, får kontakt med måske naboen, som de har boet ved siden af i 20 år tidligere. Den dame, der går bagved der i gangstolen, hvad har hun ud af at være på det her ældrecenter i forhold til for eksempel at være på et plejehjem? Hun har det ud af, at her er meget mere aktiviteter i gang, og det er med til at holde her i ung, og det er med til, at hun får nye impulser udefra. I plejehjem, der kommer impulserne ikke så udefra. Det er jo en lukket enklave, som vi ikke har her. Vi skal være så åbne som muligt. Vi har åbent hus, alle kan komme ned og se og komme ned og snakke. Og nu får vi jo en helt lille kursus i gang herefter ferien under fritidsloven. Og det er de ældre, som bor, og det er de selv med det at bestemme. Hvad kan I lide, og hvad skal vi have? Hvad med unge og ældre og andre borgere, som ikke er inde i forsorgssystemet? Der har vi i første omgang rettet os imod pensionisterne og efterlønsmodtagerne, men håber på længere sigt, at vi kan tage andre generationer ind. Vi har startet et mindre samarbejde med børnehaven, der ligger tæt ved, og vi håber på at få kontakt med de skoler, der ligger her i lokalområdet, og andre foreninger, at de kan komme ind og benytte huset også. Når man ser nogen, der er ringere end en selv, ja, så er det ligesom, det har sådan en deprimerende virkning. Det har det i hvert fald på mig. Og derimod er man sammen med unge, altså, så er det ligesom, så lever man op og faktisk bliver yngre. Jeg synes jo, det var en god idé at på en skole nutiden og se, hvordan forskellen var fra 1921, da jeg startede i skolen, og så med ganske få hjælpemidler. Et stykke kridt og en sort tavle, og så nogle gamle brugte bøger, regnebøger og læsebøger. Det er jo det, vi må klare os med. Hvis man diskuterer samfundsproblemer, så bevarer man den kontakt med samfundet ude omkring, og danner sig sine egne meninger omkring det. Og det er jo netop et af målene, det er, at folk bliver ved med at være ansvarlige for deres eget liv, og at personalet er over for brugerne, at de har deres egen selvstændighed, deres egen frihed, mulighed for at vælge. Der er også 5 ungdomsboliger på ældrecentret i Viborg. Og så til Sverige.
Her har usædvanligt mange elge fået myndigheden til at advare mod kørsel på de svenske veje. Den mest almindelige årsag til ulykker i Sverige er netop sammenstød mellem biler og elge. Det er nu ikke bare elgene, som protesterer. Også politiet i Småland er godt træt af de mange elgulykker og har indført deres egen skiltning. En papelg placeret ved vejkanten og et bilvrag fra en alvorlig elulykke. Alt sammen for at gøre bilisterne opmærksomme på, at der aldrig har været så mange elge og så mange elulykker i Sverige som i år. Jeg har tjänstgjort som polismästare i Älmhult i 18 år, og jeg har aldrig set det før. Siden begyndelsen af maj har man haft en ulykke med elg om dagen. Derfor forsøger man nu ved hjælp af brochurer, postkort og direkte information at gøre bilisterne, ikke mindst de danske sommerturister, opmærksomme på faren. Det är inte som i Danmark att man har viltskyltar uppsatta, men att man inte kan se så många djur. Jag vet att det finns skyltar uppsatta där man ser sällan djur, hjortar framförallt kanske. Men här är det verkligen gott om vilda djur. Så kör försiktigt så får ni säkert en trevlig semester. Ha det så bra. Hej då. Goddag, goddag. Så I elgen? Ja, vi gjorde. Vi så ham fint. Nå. Ja. Hvad siger I om det med elge her da? Ja, altså nu har vi været oppe i mange år. Vi har sådan set kun en enkelt gang været heldige at møde den, men hvad vi egentlig siger, ja, hvad siger vi? Altså, vi kender jo stykket her, vi ved, hvor farligt det er. Så det enda man kan göra det är att hålla en lägre hastighet, ett lägre tempo, titta långt fram, långt ner i vägdikena och på det viset försöka uppfatta om det är någonting som rör sig. Den eltyr, der i sidste uge svømmede fra Sverige til Helsingør, er faldet til ro i Zoologisk Have i København. Den bliver fodret med friske elmeblade og elmekviste, frisk hø og valset havre, men kan bedst lide elmekvistene. Zoologisk Have har endnu ikke bestemt sig til, hvad der senere skal ske med den, men videre skal elgen, for haven har ikke plads til sådan en på længere sigt. Zoologerne regner med, at elgen er 3 år. Esbjerg-trawleren Anna Sørine, der af ukendte årsager pludselig sank den 9. juni, skal nu hæves op af Nordsøen og sættes i stand. Anna Sørines forlis i Nordsøen, der kostede 3 sømænd livet, er stadig en gåde. Supertrawleren står tilsyneladende uskat på havbunden, som om den stadigvæk sejlede. Men nu har Esbjerg Gensidige Skibsforsikring besluttet, at den 45 meter lange og 750 tons tunge supertrawler skal hæves op her fra havbunden. Det er første gang en så stor trawler hæves efter et forlis i Danmark. Opgaven udføres af et hollandsk specialfirma, der vil lægge stropper rundt om skroget på Anna Sørine og derefter hive hende op med en flydekran. Når trawleren er hævet, skal den igennem en grundig undersøgelse, og her håber man at få en forklaring på, hvorfor et kun 6 måneder gammelt skib til 24 millioner kroner pludselig synker. Efter undersøgelsen og opklaringen af forliset, skal Anna Sørine sættes i stand og tilbage på havet. De hollandske eksperter er allerede i gang, og de håber at få Anna Sørine op i weekenden. Flere tusinde mennesker strømmer i disse dage til Esbjerg for at deltage i det, der hedder Danske Kirkedage. Kirkedagsbevægelsen i Danmark er en slags græsrodsbevægelse af kirkelige organisationer, men alle mulige religioner er repræsenteret i kirkedagene. Det har fået flere kritikere til at kalde arrangementet et religiøst supermarked. Vid den långa slingrande vägen som från helvetet leder till himmelen bodde Jon och Hanna på Högebol och det var för länge sedan. Normalt lyder tonerne her i Lunds Domkirke, men det svenske kor er ligesom tusindvis af andre taget til Esbjerg. Under temaet "Og jeg så en ny himmel og en ny jord" fra Johannes åbenbaringen, mødes de for at få med- og modspil og diskutere aktuelle kirkelige emner. Det er faktisk lidt af et religiøst supermarked. Og arrangørerne har direkte opfordret baptister, katolikker, spejdere, frelsens hær, buddhister, ateister, jøder, ja alle mulige til at komme og være med.
Et næsten uoverskueligt antal arrangementer kører dagen og aftenen igennem, og mange har valgt at berige både krop og sjæl i deres sommerferie. Jeg bor i et kristen kollektiv, ja. Men ellers så kommer vi sammen med nogle kristne en gang om ugen i hvert fald. Mette, hvad du synes, lejren her kan give dig i forhold til en oplevelse? Det giver en hel masse, når man kommer hjem og kører videre på, synes jeg, i hverdagen. Man får nogle tanker vendt, som man ikke lige selv kommer igennem, når man går på egen hånd. Jeg hører alle de her foredrag. Nogle nye impulser. Og der er rigeligt med nye impulser. For eksempel den buddhistiske munk, der parkerede sin Mercedes, inden han gik ud for at give sit bud på liv og død. Men hvilken gavn de får af det, det er selvfølgelig et spørgsmål. Hvad håber du personligt, de får ud af det? Jeg håber, de kan bruge det til noget. Du er ikke bange for, at der er så langt mellem det, du tror på, din livsholdning og deres livsholdning, at de overhovedet ikke kan kommunikere? Nej, det kan vi sagtens. Altså, hvis folk ikke er fanatiske, så er der... Og hvis de både har mund og ører, så kan man godt kommunikere. Og noget tyder på, at man faktisk lytter til hinanden her i Esbjerg, på tværs af kirkelige og politiske skel. For eksempel har den politiske pragmatisme og teologien fundet ud af at tale sammen. Altså, når jeg snakker om inspiration, så er det først og fremmest på det, der hedder menneskesyn og moralbegreber og etiske normer og medmenneskelighed, hvordan man behandler hinanden som mennesker. Og det synes jeg er i virkeligheden en vigtig del af politik. Men den går jo meget tabt i det daglige, hvor man tromler igennem en masse sager. Men jeg er lidt bange for, at hvis man kun bliver i det daglige politiske arbejde, der er meget hårdt og opsluger en fuldstændig, også kan blive et for firkantet menneske. Men der er flere kritikere, som synes, at kirkedagene i Esbjerg er blevet lidt for brogede. Det tager formanden nu med sindsro. For hvis man kun mødes med dem, man i forvejen godt kender og er enig med, så sker der jo ikke nogen fornyelse. Så bliver man jo faktisk bare på det spor, man engang er kørt ind på. Ideen med kirkedage er opstået i Kirkernes Verdensråd, og sidste år samledes 120.000 mennesker til kirkedage i Düsseldorf. Og så er vi nået til vejrudsigten, og det bliver rigtig lummert i morgen, og vi kan vente regn og tordenbyger. Det er fortsat meget varmt i Mellem- og Sydeuropa, mens det er blevet køligere i Nordskandinavien. En svag koldfront over de britiske øer bevæger sig mod øst og når ind til Jylland i morgen eftermiddag. I nat kommer der tåge mange steder, især i Jylland. Temperaturen falder til ca. 15 grader, og vinden bliver svag. I morgen bliver det ret solrigt med temperaturer op til mellem 22 og 28 grader. I løbet af dagen kommer der flere skyer vestfra, og fra om eftermiddagen er der mulighed for regn- og tordenbyger i de vestlige egne. Hen imod aften eller natten til fredag er der også mulighed for regn- og tordenbyger i de østlige egne. Vinden bliver svag til jævn, mest omkring syd. Og udsigten for fredag og lørdag: svag til frisk sydvestlig og vestlig vind med vekslende efterhånden ret udbredt skydække. Først spredt, senere mere udbredt regn. Dagtemperaturer på 18-25 grader, nattemperaturer på 10-16 grader. Og søndag og mandag: jævn til hård sydvestlig og vestlig vind, skyet til overskyet vejr med regn og byger. Dagtemperaturer på 17-22 grader, nattemperaturer på 10-16 grader. Og det var TV-avisen. God aften.